Freaks on E, that's what we fuck, man. Hej din klamme pik. Vil du have mit kæmpe lem op i dit anus? Nej. Nå, gør det måske for ondt for dig? Ja, det gør det faktisk. Bare at du ved det. Og det skal du ikke blande dig i. Du græder bare, de klamme luder. Ja. Vidste I, at hende derovre bag mig, hun har bare et kæmpe lem. Hej, hun står og lyver os lige op i fjerben. Mit lem. Mine briller. Løb ned til Ronald. Ronald og hans fede kæp. Hej, hej. Hej din klamme luder. Vil du søge min pik? Ja, men den her trøje må ikke blive våd. Godt, jeg har flere. Tag en ny. Tag en ny. Ja. Det bliver godt. Kom nu, hej. Jeg kommer. Skal der, Ronald. Ned på alle fire. Ej, Ja. sæt dig her i stedet for. Nu skal jeg lige have en pik. Der er nogen, der har sendt mig et pornobrev. Der står: knip mig i numsen i aften, eller forsvind. Hilsen Dumbledore. What the F, man? Ja, jeg ved det heller ikke. Jeg må hellere gå op til ham. Han har et kæmpe lem. Han sendte mig også den her frakke. Den skal jeg have på, når jeg kommer op til ham. Vil du se den på? Yeah. Så nu svinger jeg den over min dildohur. Ja, jeg tror den passer godt. Nikke. Hold da kæft, et lem, mand. Ja, det er rimelig stort, ikke? Det er jo gigantisk. Jeg har aldrig lyst til at se sådan et stort lem. Jamen, det har jeg faktisk heller ikke. Men Min brors er lidt mindre. Kæft, hvor er det stort. ja, det er vildt. Ja, det er mit pornobrev for Dumbledore. Freaks on E, that's what we fuck, man.